Hej så. Jeg vil lige vise jer skjorten. Den er i sådan noget meget, meget, meget fint. Jamen ligesom chiffonstof, altså bare meget mere blødt. Fint mønster i den der lille sølvtråd, og så et sort stregmønster i også. Smukke, smukke ærmer. Det er sådan lige lukket med en lille knap herom i nakken. Nu har jeg lige sat den ned i de her mega fede bukser. Og de er også sådan lidt noget glitter stof. Men de er så dejlige at have på lommer og en baglomme også. Jeg har lige sat skjorten ned i. Eller så har den også det der lille vip hernede. Og den fås også i den sorte.